I dag er det ikke eventyrbussen, og det er heller ikke eventyrbilen, men derimod eventyrcyklen, at vi skal afsted på tur i. Så lad os egentlig bare komme afsted. Ja, jeg har fået en ladcykel, og den er jeg super glad for. Og der er mange gode grunde til at vælge en ladcykel, ikke mindst økonomiske, som for eksempel et alternativ til en bil eller til for eksempel bil nummer 2. Så nu kommer vi til første udfordring her. En relativ stejl bakke, som vi skal prøve at køre op ad. Så lad os se, hvordan det går. Jeg har sat cyklen på den højeste indstilling, 5. Lige siden jeg var lille og fik lov til at cykle i skole, så var jeg ikke altid godt kunne lide at cykle og vente. Har været på en racercykel her, eller på en mountainbike, eller på en almindelig cykel. Så synes jeg bare, at det er rigtig dejligt transportmiddel, hvor man både kan få frisk luft og motion. Jeg vil sikkert vente på, at der kommer en bus osv., og så er det selvfølgelig også billigt. Så selvom at jeg nu har fået den dejlige skønne Tesla her, Quickie, som vi også bruger og kører i, så er mit foretrukne transportmiddel den dag i dag stadigvæk faktisk min cykel. Og det er uanset om det er den her Avenue eller racercykler eller andre typer cykler, jeg har haft, så er det bare dejligt lige at kunne gå ud og hoppe på cyklen. Især når det er forår og sommer i Danmark, og vejret er til det, så elsker jeg egentlig bare at bruge min cykel. Så bilen her, den holder faktisk for det meste bare på parkeringspladsen i Brunnen, selvfølgelig også på længere ture, når vi skal have noget stort med, hvis vi skal transportere andre familiemedlemmer, venner osv. Men ellers, når der ikke er nogen af de ting, der er opfyldt, så foretrækker jeg egentlig at bruge cyklen. Det er både billigt, du får frisk luft og du får motion, så win-win. Men i dag, der skal vi faktisk ud og se på en anden og ny spændende cykel, der måske skal tilføjes til familien. Vi skal selvfølgelig altid have sikkerheden i orden. Men en af begrænsningerne ved at have sådan en cykel her, som jeg har oplevet igennem mange år, det er netop, at det er svært at have noget med i den. Men der findes jo faktisk cykler, hvor man både kan løse behovet med at transportere mennesker og større varer, som f.eks. når man skal ud og handle ind. Og det skal vi se på i dag her ved Eventyrcykler i Odense. Jeg skal vide, hvordan det her det fungerer, så kører det op og ned ad vejen. Nå, det er sådan. Det er sådan, det virker. Ja. Okay. Ja. Jamen, det er jo det bedste design, når det sådan, man kan ikke rigtigt, man skal bare prøve det, og så giver det mening. Og så giver det bare mening. Ja. Og det samme også, de to her, som de også har til fælles, det er det samme bremse, de kører med, også det hydrauliske skivebremse, både for og bag. Ja, det er ligesom på bilen, så der er ikke noget justere. Begge cykler er godkendt til 200 kilo, når vi kigger på bremserne, som er det, der begrænser, men de kan godt laste mere. Okay. Ikke at vi anbefaler det, men det kan lade sig gøre i en hurtig vending. I bunden her, i siden lige kortere blik, så starter systemet op. Så du siger på 0, så er det bare ren motor, eller robots? Så er det bare ren robotsmotor. Ja. Nu sætter jeg den lige på 3, for så får du lige lov til at mærke lidt af hestekræfter fra starten. Ja. Om man så må sige. Ja. Giv den gas. Fedt. Okay, ja, okay, det kan jeg godt mærke. Okay, okay. Så må op i det højgear. Så er dagen kommet, hvor vi skal hente vores nye eventyrcykel. Så er vi simpelthen klar til at tage afsted på en masse nye eventyr i den her eventyrcykel. Simpelthen 0 km på kilometertælleren. Jeg ser, hvor meget det her det stiger i løbet af sommeren. Den her video og cyklen er sponsoreret af eventyrcykler, men der er også mange gode grunde til, hvorfor jeg lige præcis har valgt den her cykel. Så har den blinklys. What? Okay. 120 bpm, det vil sige, at du må bruge den ligesom på en motorcykel. Den knalder, okay. Der behøver ikke at skal stikke armen ud. Skal vi se blinklys på cykel? Sådan. Og det er også ligesom de nye biler i dag. Så har den også herop. Der kan vi se, hvor langt vi har kørt. Og den står altså på 0 km her i dag. Den skal vi have op. Giv videre, om vi runder 1000 i løbet af sommeren. Så har man også sådan en gangassistent her, så når man går i gågaden, så kan man lige få hjælp til at gå. Og der er selvfølgelig også lys på den, men de tænder automatisk på den her model, når det bliver mærkt udenfor. Så det er jo nærmest som at have en lille bil her. Så nu krydser jeg bare fingre for, at det er tørvejr, og så skal vi afsted på første tur, men vi skal selvfølgelig lige have cykelhjelmen. Så kører vi ellers bare derudad. Okay, vi skal godt sætte gearet lidt op. Okay, det er i hvert fald en relativt smal sag indtil videre. Jeg kører 17 km i timen, 18 km i timen. Jeg kan faktisk godt sætte gearet højere op. Så 18 km i timen her, op ad en
pænt stejl bakke. Så det ser i hvert fald ikke ud til, at bakkerne i Vejle kommer til at blive noget problem med den her. 17 km i timen i snit op ad bakken. Og netop at kunne håndtere en stejl bakke, det er altså nødvendigt der, hvor jeg kommer til at flytte hen senere på året. Men hvorfor faldt valget egentlig på eventyrcykler? Jeg vil selvfølgelig anbefale dig, der så med, sørge for at undersøge markedet grundigt og eventuelt lave et lille overblik, som jeg har lavet her, inden du tager beslutningen, der er rigtig for dig. Nogle af de parametre, som vi kiggede på, det var selvfølgelig altid prisen. Prisen, den er afgørende. Så er der sådan noget med motorplaceringen. Effekten på motoren var også afgørende for os, fordi den skulle altså kunne trække op af en stejl bakke, også med en voksen i ladet, fordi vi godt kan lide at køre på for eksempel picnictur, ligesom vi gør i den her video. Så skal man også gerne have en god rækkevidde, fordi vi vil altså også gerne kunne køre langt i den, og som sagt køre med noget vægt i ladet. Vi kiggede derfor også på lasteevnen, på sikkerheden, på seje, cool funktioner, og ikke mindst designet og vores mavefornemmelse. Sådan noget som mavefornemmelse kan godt være svært at sætte en score på, men det er også vigtigt, at man tager det med i sådan nogle overvejelser her. Kort opsummeret, så mange af de lidt billigere cykler, som selvfølgelig kan være en fordel, jo billigere man kan opnå ens behov, jo bedre. Eventyrcykler har også nogle billigere varianter, men eksempelvis en ladcykel her til 21.000, der er barhjulstrukken med batteri her uden for kassen, og en lastevn på 150 kg, det er altså bare ikke nok, hvis man gerne vil cykle to voksne personer, og man også gerne kunne trække op af en god stor bakke. Derfor for at finde noget, der har en lignende effekt af den, vi har valgt, har kigget på sådan noget som Barbora Go Mountain også, som også har sensormotor, 250 watt effekt, de oplyser ikke newtonmeter, og også et batteri, der så godt nok er noget mindre, kun på 400 watt-timer mod 644 watt-timer. Faktisk er det de kraftigste batterier, jeg har set på markedet i mine undersøgelser, men som også kunne klare 210 kilo. Der er dog også lidt sikkerhedsrisici, noget tilbagekaldelse af mange af de her Barbora-cykler i øjeblikket, og så er prisen altså også en del højere, plus man også skal tilkøbe sådan noget som puder ned i boksen, hvor både puder og seler med kalesje med videre medfølger ved eventyrcykler tændsoldaten. Og det er altså den her tændsoldaten, som vi har valgt at gå med, og der har vi fundet, at der føles som et godt match til vores prioriteter, en kraftfuld sensormotor, en ret god rækkevidde, en god lastevne på 200 kg, og en masse seje funktioner, som f.eks. blinklys og trinløs gear, aftagelige sæder og de her masse moduler osv., som jeg også fortæller mere om senere i videoen. Vi synes også, det er en super flot cykel, og den er vi bare super glade for nu. Jeg har også læst og fundet en masse forskellige test på nettet, og der findes jo et uhav af forskellige cykler. Forhåbentlig den her video også kan hjælpe dig med at kigge på, hvad er det for nogle ting, man skal være opmærksom på, fordi de bliver altså fremhævet på mange forskellige måder i forhold til den måde, de skriver specifikationerne på, og nogle gange skal man altså også lave en masse tilkøb, så sørg også for, at du husker at kigge på den samlede pris i sidste ende. Cyklen kan selvfølgelig godt tåle vand, men lige her for tiden, da vi har den stående udendørs, så vælger vi lige at beskytte den lidt ekstra ved at have sådan et regncover på her, når den står udenfor. Så har vi selvfølgelig også det her regnslag, vi kan putte på, så de ting, du kører med, mennesker eller ting, kan sidde i tørvejr, men det har vi heller ikke brug for i dag, ser det ud til. Så nu skal jeg egentlig bare lige have pillet de her stænger af cyklen, og det kan man gøre med en lille umbraco-nøgle her. Sådan der. Så har jeg fået de her to beslag til regnslaget taget af. Og lige spændt de her skruer fast. Der var lige to møtrikker, der sad ikke helt spændt fast, og der er det vigtigt, at man lige får det hele spændt efter 300 km. Og ellers er det selvfølgelig altså lige handy at have lidt forskellige umbraco-nøgler liggende ved hånden. Det næste, jeg skal gøre, det er, at den her cykel er ret meget customizable. Så hvis jeg lige tager kameraet her, så kan du se, at i øjeblikket, der har vi altså to fine sæder her, to bænke, hvor der også medfølger to forskellige seler i hver, så der kan faktisk sidde fire børn her, eller to børn og en hund, eller en eller to voksne, afhængig af, hvor meget de vejer. Men der skal jeg altså lige have fjernet den her bænk her, så jeg bare har plads til en voksen her på den her tur. Så du har jo også muligheden for at transportere mennesker og gods i ladet her. Husk cykelhjelmen. Og sådan ser det ud, point of view, når du bliver kørt i ladecyklen. Lad os lige komme udenom det regnvejr der. Så det her har jeg ikke prøvet før, men jeg tænker, at vi bare lige spænder selerne op her, sådan der. Og så kan vi lige tage den her lille
dine pude op. Og bænken kan man faktisk bare lige tage op sådan her. Så har vi selerne. Kommer også herover. Og det var faktisk bare det. Så er den fjernet. Det krævede ikke meget tid. Og så har vi altså en stor lad her, hvor der nu er plads til, der kan sidde en voksen. Og det kan jeg da selv lige teste af. Kan jo bare gå op her på siderne. Så er vi altså klar til at køre derudad. Det er selvfølgelig også sådan, at hvis du nu skal have en lille firebenet ven med her, kan man også bare lige åbne de her seler her. Det er selvfølgelig bare lige lægge herop. Det kan jeg sikkert også bare fjerne. Og kan man ellers også bare lige åbne her. Hvis man lige skal have en lille firebenet ven, eller hvis du skal lægge noget herop. Og det jeg også godt kan lide ved den her cykel, det er, at der er mange sådan, der sidder to kroge herinde, man kan bruge til at spænde hunden fast eller sin vare fast. Og man har også dem her på siden, hvor du også skal bruge til at spænde nogle elastikker fast. Lave alle mulige spændende ting med den her kasse her. Det er kun fantasien, der sætter grænserne. Lad os lige prøve at tænde på cyklen. Det gør vi her. Se, hvor meget batteri vi har på. Det kan vi se, når den lige får ladet op her. Den har faktisk okay meget batteri på her. Den har 4 bar ud af 5. Det skulle vi gerne kunne køre et stykke vej på. For den fremtiden, når vi lige bliver færdige med det, så understøtter den 2 batterier på en gang. Okay. Så det er dobbelt rækkevidde. Lad os også lige få det her klisteret af. Sådan der. Og ellers herop, så har vi en knap til lyset, men det tænder også automatisk, når det bliver mørkt. Vi har tænd og sluk. Vi har assistance her. Den kan hjælpe fra 1 til 5. Den her elmotor, hvor 5 er det højeste. Jeg plejer faktisk selv bare at cykle med den på sådan 2 cirka, fordi så træder jeg selv lidt, men det er stadigvæk nemt. Og så har vi også den her gåhjælp, så hvis du skal have hjælp til at skubbe den, den vejer 68 kilo, så kan du også holde den inde, når du går med den, og så kører den nærmest sig selv. Så har du blinklysene herover. Gearet, det er egentlig det, så har vi selvfølgelig også bremserne, håndbremserne. Når du skal lade den, så kan du lade den direkte, sætte ledningen i her. Og det kan du næsten se, at jeg har gjort her gennem den her ledning gennem vinduet. Ellers hvis vi lige også hopper ned i kassen her, så har vi selvfølgelig det samme over i den her side, der sidder tilbage. Og der har du også batteriet hernede, som også er låst fast med en nøgle. Batteriet kan du selvfølgelig også tage op, hvis du gerne vil sikre, at der ikke er nogen, der løber med det, eller hvis du gerne vil have det indenfor og lade det op. Så er vi ellers bare klar til at komme afsted på en tur. Så lad os se. Rækkevidden på sådan en her er oplyst til mellem 50 til 80 km. I dag skal jeg ikke lige ud og cykle helt så langt. Det glæder mig til at gøre en dag, og så teste, hvor langt at jeg egentlig kan få den til at række. Det vil selvfølgelig afhænge af, hvor meget hjælp du får fra elmotoren, hvor meget du selv træder i pedalerne. Og så vil den selvfølgelig, som alle andre batterier, også have noget ladetab, når den holder stille. Så hvis du ikke er ved at køre noget tid, så husk også lige at tjekke status på batteriet, inden du skal ud og køre igen. En af de ting, jeg også rigtig godt kan lide ved cyklen, det er den her sadel her, der er super lækker at sidde på. Og så er der også bare rigtig god affjedring, når jeg lige hopper op på den her. Så kan man altså godt køre langt.